Husk at like alle mine film nu på YouTube. Jeg vil blive meget glad, hvis I gør det. Helt med det sammen. Ja, til hver aften. Og så går vi sammen og kigge på det. Jeg tror, jeg finder ud af det. Hvad er det, siger? Ja. Det er jo ikke noget, jeg kan være behjælpelig med. Ja, jeg er jo sådan lidt miljøskadet. Jeg er faktisk jeg tror, jeg har 20 år i banken. Jeg tror, jeg har koldet det, jeg siger. Jeg tager så fra det, der findes det. Det er min cola. Ja, ja. Hvad er det for min? Det ser vi det. Så skal bare ikke have noget. Og hvad har du sagt det? Du får lov til at sove her. Jeg går til at sove. Og hvad er det så sure? Nu har vi ikke flere cola. Vi har kun den der. Ja, og fejrer han med mig en kramme lort i morgen. Det er ikke sikkert. Jeg tror ikke, vi kan sende dine redskaber ind til nævnet. Det er ikke sikkert. Det er de forstår den. Er Malene hun vil? Jeg ved ikke, at forklare dig. Hvorfor ikke? Vi kan forstå den heller ikke mere. Han sidder her. Fejrer han, altså, lige sej af kværet sig. Krulik, han er min fætter. Ja, har jeg har helt dig at glæde sig til i morgen. Jeg kan jo ikke dag også. For at Tina var kommet. Min eksamen finger nu. Og knæksamen finger nu. Og knæksamen finger nu. Du kan ikke huske, at Freja har været her. Jo, det er vi kommer i morgen. Har jeg sagt. Jeg spørger dig i dag. Du kan ikke huske, at Freja har været her. Jo, det ved jeg godt. Nå, og jeg sagde, at jeg glæder sig til morgen, Freja. Det var sammen til at bønserne. Så med mig. Ja. Så kommer det ikke engang på grund af Lisa Hattie. Ja. Jeg vil kraftigt være sygt det her. Hvis jeg Det er godt, at vi har alle sammen. Ja. Hvad gør du med hende? Hvad er hun der?
Det skal man ikke stå og vinde alle sammen. Så er det. Det bliver rigtig meget. Kan du ikke køre? Jo, det er første aften. Ja. Hvordan går det? Fint. Hvad med dig? Lige til at sige, at du fik hjælp til eksamen. Ja. Så er den der. Eksamen eller arbejde eller noget som helst. Jeg synes bare, det er skidt flot her. Ja. Åh, ja. Det har jeg heller ikke. Ja. Jeg har faktisk slet ikke været op til eksamen. Jeg kan bare ikke rigtig tale med nogen. Husk altid på at være sød til at like alle mine filmer på YouTube. Og jeg vil blive meget glad, hvis I gør det med det samme, når I får tid til det. Og det er bare så I ved det, så nu ved I det. Nu er der et eller andet, der følger efter ham. Det er sgu en bil. Det er fra Finn og mig. Det er dem. Ja, dem er godt nok, ja. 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 Har han besluttet sig? Nej. Jeg tror, han talte med politiet. Det er nok også det rigtige. De siger, at de vil beskytte os, indtil de får fat på det. Ja, men det vil de også have. Jeg håber ikke om, at det drejer sig om. Ja, jeg kan jo bare ikke se, hvordan de vil bære sig ad med det. Skal jeg have en patient med herind? Hvad med ungerne, når de kører? Hvad med Finn, når han kører? Det kan da ikke lade sig gøre. Altså, Birgit, der er jo ingen, der overhovedet siger, at de vil forsøge noget. Altså, nu er de snart efterlyst i hele landet. De er desperat for. De har ringet 6 gange. 2 gange i Aarhus. Hør den der. Det er det, der er så kønnet mod
Sådan der. Altid på at være sød til at række af mobiltuk, at jeg slår cykler. Nu er der sammen, når jeg får tid til det. Åh, ja, okay. Ja, nu ringer den. Hvis det er det ja. Der, så kan jeg sikkert ikke få mig af til at bruge. Hvad siger du? Den ligger på 1,6 millioner. Nej, det gør det ikke. Fordi Hattie og Lise siger at jeg må ikke spørge noget. Hvorfor? Hvem er det? Freja. Vi kender jo ikke. Ham kan jeg så godt sange, hvis jeg følger. Ja. Hej Freja. Ja, godt. Og nu kommer du hen. Mm. Jeg hørte 75.000 skulle lande op. Jeg tror ikke, jeg ved, hvad du taler om. No. Måske kunne du også lande op. Jeg har ikke gjort noget i 25 år. Sådan der. Men jeg er anderledes. Det er shit, altså. Du vil ikke have spillet 2 minutter på, hvis jeg ikke var anderledes. Mm. Hvad sagde han? Ja, jeg sagde bare med midten. Ja. Ja. Så er du lige. Og det var alle sammen, og Freja sagde dem alle sammen, var tarpe. Han siger, han har haft et sammenstød med vores. Ja. Ja. Så gør vi lige sådan der.